Jeg har boet i Danmark i 8 år, og jeg kan stadig ikke tale dansk særlig godt. Jeg har også brugt som undskyldning, at jeg ikke har nogen at øve med regelmæssigt. Men så gik det op for mig. Jeg kan jo bare tale med mig selv, så derfor besluttede jeg mig for at optage den her video. Jeg er også nysgerrig på, om YouTube kan forstå mig og lave automatisk undertekster. Og hvis jeg kan lave videoer regelmæssigt, så kan jeg også måle min fremgang over tid. Jeg håber, jeg kan tale dansk godt nok, uden at min accent gør ondt i ørerne på danskerne. Men faktisk er der flere grunde til, at jeg laver den her video. Jeg er elendig til at undervise på en formel måde, men jeg har fundet andre måder at bidrage på. Jeg tror, jeg har prøvet alle de tilgængelige måder at lære sproget på, men hver metode har sine begrænsninger. Med den her initiativ håber jeg kunne skabe en rød tråd og samle nogen kontekst. Nogen jeg savner i snakkeklubber her i Danmark. Der møder man ofte nye mennesker hver uge. Man skal præsentere sig igen og igen, og man får aldrig bygget videre på samtalerne. Jeg håber også, at den her kanal kan hjælpe mig at skabe forbindelser med andre. Ligesom mange allerede hjælper mig, og stadig gør det. I de næste videoer vil jeg også gerne tale om mine mange projekter, og måske kommentere på nogle nyheder her fra Danmark. Det var alt for nu. Vi ses.